Ej, drenge, der hacker jeg igen. Ej, okay, hvad sker der? Hvad så alle sammen? Velkommen til tredje episode af UHC. Hvordan går det, drenge? Stadig flyvende, altså. Det ved jeg. Det var det, jeg regnede med, I ville sige. Det er jo lige præcis det. Altså, okay, Saki, der var noget vand herover. Aha. På den anden side af lavetøen. Nå, når du gravet rundt om mig, kunne det snedigt. Jamen, jeg får lige de fire stykker obsidian, og så kan vi allerede begynde at skinne, drengene. Så tror jeg snak lige, at vi bliver stærkere end alle andre. Det tror jeg nok også lige, vi gør. Vi drager ud på Obsidians vej. Vi har et enkelt mål. Døn, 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 døn. At suge alt dit slam. Ja, ja. Nej. Og vores eneste funktion. Med en kæmpe støvsuger. Det er præcis. Jeg søger patent om lidt. Se, altså vi har allerede skrevet en sang. Det tror jeg ikke lige de andre har. Nej. Det, vi behøver ikke et kampbrug, vi har en hel sang. Yeah, boy. Hvad ved de? Vi bliver nødt til, når vi står og skal kæmpe, så bliver vi nødt til at gøre ligesom i, hvad den der film hedder? Hvor den? Braveheart. Hvor de står og synger og råber lidt af hinanden og sådan noget. God film. Har du set den? Den? Nå, jeg har heller ikke set den. Det er rigtig akavet. Ja, ja. Nå, den. Ja, det forstår vi rigtig meget godt, Crux. Det var den bedste reference nogensinde, vi begge så fattet. Okay, super. Jamen, havde I ikke engelsk i folkeskolen? Jeg var syg den dag, tror jeg. Okay, var der en af jer, der fik læder? Fordi jeg har hele tiden sagt, at vi havde læder. Det har jeg ikke. Jeg har tre læder. Du er og nu har du det. Sådan. Halv læder. Nå, okay, jeg havde begge to læder. Okay, ja, super. Så I begge to. Vi har alt det læder, du kan bruge. Wow. Au. Er I klar, drengene? 3, 2, 1. Puh. Nå, der er ikke noget achievement. Så står du der. Nej, vi skal bruge lapis. Og det har vi ikke set noget som helst af. Nej. Det troede jeg, har de gjort det mere sjældent, eller hvad? Nej, det har bare altid været rigtig, rigtig sjældent. Med mig, inden vi glemmer det, okay? Hvad? Så jeg har det på mig. Har du det? Nej, hvad siger du? Jeg tager det, okay, men jeg kan godt placere det igen, men det er bare, vi har det med at glemme over alle ja, ja, okay. Jeg synes, du sagde, at du havde lapis på dig. Nej, nej. Tro på. Ja, det havde været dejligt, hvis du kunne komme med den nyhed. Ja, så effektiv er jeg heller ikke. Trip. Anden mod mig, det er aldrig to gode ting. Så mod strømmen op i et mørkt rum. Ej, det holder for det. Okay, jeg gør dog det samme. Okay, der er ret meget den cape, der looper her. Jeg har ikke flere torches, så det er lidt irriterende. Eller så er der vist kul omkring os over det hele. Jeg synes, det var noget kul lige før. Tog I det hele med? Nej, det gør I ikke. Okay, det gør jeg. Jeg tror altså, vi virkelig har gået væk fra mange ting i den her. Vi hele tiden synes jeg, vi render væk fra vores setup. Og jeg er ret sikker på, at jeg hele tiden smider ned i ovnene. Ja, der er to zombier her, men jeg tror ikke, jeg kan håndtere dem selv. Okay. Der er tre zombier her. Det er lidt farligt. Okay, du har... Fire? Dingo på backupen. Ja, det skal nok hjælpe. Okay, der er fest derovre. Jeg kommer og fester med... Helt uden dig. Men tak for støtten. Den moralske støtte, det var det, der gav mig. Det var så lidt. Skulle det være en anden gang? Hej! Så ulempen ved Iron Armor. Så er man altså lidt hvid ud. Hov, hov. Skal du kalde mig bleg? Okay, jeg har ikke flere torches, det er altså virkelig irriterende. Der er ikke nogen af jer, der har tre, vel? Ja, du har nogen der. Åh, ty min. Ikke også nogen der. Okay, der er ret meget cave, så hvis der vi... Åh, der er zombie... Finder lapis hernede, så ved jeg ikke, hvad der skal til. Og flere blå sten, det er dog de forkerte. Men vi kan stadig bruge dem til en charter. Pokémon og fire, ej. Nu har jeg bare givet dig den på hjernen. Jeg kan ikke gøre for. Okay, vi har fire diamonds, jeg kan godt lave svært til begge jer to også nu. Har du fundet diamond? Det er min forkerte blå sten. Nå. Wow, jeg troede du mente lapis. Og så var sådan, nej, jeg havde da været glad, hvis jeg havde fundet lapis. Åh, jeg fandt lapis. Er det lapis? Den lyder dog lidt mere glad, menneske.
Way, Lapis! Woo! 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 Team Slamsuger! Woo! Sådan. Okay, det er måske også det er lidt voldsomt. Bare for Lapis, ikke? Med det. Okay, det er kun 12 stykker, så det er stadig ikke lige... Jeg har yderligere 18 stykker. Okay. Yes. Ej, mand, jeg kan bare høre zombie over det hele. Okay, der. Jeg kommer altså lige til at løbe lidt væk fra jer, men... Jeg kan næsten ikke lade være. Okay. Men igen, dreng, mad situation. Det er noget, vi skal holde lidt øje med. Der er en creeper derovre. Jeg prøver at håndtere den. Jeg er på min sidste bøf. Jeg har dog et kyling også. Nu kom igennem der. Det kan den. Skjold, de fungerer med eksplosioner, ikke? Altså. Jo. Hvor det, ikke? Jo. Men igen, altså, du så, hvordan det gik tidligere. Jeg fandt mere lapis. Jeg mener, jeg fandt mere lapis! Lå. Du så, hvordan det gik tidligere, da det var helten lige skulle ind og kæmpe mod to skeletter, ikke? Jo, oh, men... Ah, det var mindre heldigt. Altså, vi er stadig i Mesa Biome, så vi er ikke kommet langt nok hen endnu. Okay. Altså, caven den fortsætter bare uendeligt. Ej, ikke uendeligt, men ret langt. Ja. Okay, hvor nu? Jeg er helt væk fra jer nu. Jeg kan ikke, jeg tror ikke engang, jeg kan se jeres nametags. Hvor er I henne af? Crocs og jeg er lige langt bagud, drenge. I det hele omgivet. Men det er der, jeg er, ikke? Jo, det tror jeg. Jo. Men vi har, altså, game, du kan ikke sige, vi er bagud. Altså, for der er mere cave herover. Jamen, vi skal, er det ikke den der vej, vi skal? Nå, du vil også bevæge dig hele tiden mod... ja, okay, smart. Jamen, vi skal hen og have noget mag, Crocs. Vi skal have mag. Vi skal have mag, og mig er det. Og vi vil lige have... hvis der er en af jer, der kan droppe noget træ, så laver jeg lige et tværvær. Okay, så kan vi have sådan en charm. Og så får vi bare tre fra alle sider der. Jamen altså, du bliver ved med, du bliver ved med, bare sendt fra alle sider. Ej, jeg kan ikke klage over backup her. Hver eneste gang, jeg kalder på et eller andet, så bliver det bare droppet. Wow. Højere venstre. Det er mig specielt. Okay, der er lige... Vil du vente, til vi har bogævler? Nej, lad os bare gå. Jeg tror ikke, vi får bogævler. Jeg tvivler næsten på, at der er nok dyr. Tager man den nederste? Det er jo mere, at man kunne lave en to sharpness et. Så den øverste op, tager kun et level, den anden tager to level og tre levels den nederste. Så det den øverste, der står der sharpness hos mig. Det er ret positivt. Er der står der sweeping edge hos mig på den nederste. Jeg overvejer virkelig at tage den, hvis jeg også får sharpness på. Smite, det er kun til sådan noget edderkopper og sådan noget, ikke? What? Smite, det er skeletter og zombie og alt det, der er udødeligt. Ja. Okay, det er en af det er... Du skal ikke have nogen af delene, det er sharpness, man går efter. Okay, jeg gør lige sådan her, sådan, så vi ikke lige bliver angrebet, hvis det er, at de tager samme og tjerner. Team Redstone. Det er et dårligt hold navn, ikke? Der kunne de altså godt lige have fundet på noget. Ja, hvad er vores koordinater? Jeg prøver lige at poste nogle helt andre koordinater. Ja. Nej. Nå, jo. Minus 87. Bare husk, det skal næsten være noget, der helst er på mappet. Ellers så ødelægger du det lidt. Ja, men det tror du ikke, at minus 87 og 150 er? Jo, men er ikke der, vi er på vej hen til nogen? Den er længere væk, så. Det er vi minus 127. Jeg får protection på stort set alt mit, og jeg har power på boon, så det er good. Ja, buddy. Jeg er flyvende. Sharpness, protection, power. Jeg tror ikke, det kunne blive bedre. Den charter mit gear. Protection, er det værd? Ja, altså, det synes jeg er sådan. Vi kan dog godt begynde, hvis der vi har nok gear. Hvor meget jern har I, der er smeltet? Nu er den, jeg har lidt over på mig. Nej, altså, lad os vente med at gøre det, til det er, at vi har fundet et par æbler mere. Men så når der vi får et par æbler, lige står og venter på træerne. De kager deres leaves. Så kan vi eventuelt lave chestplate mere. Og så et par bukser mere. Og de ting der måske hvis der vi finder flere diamonds, så er svært mere. Og så en charm der. Og så kan vi smække det sammen i en banan ved. Jeg kan godt lide du kører den helt nøgne stil, når der står en charm crux. Det er slet ikke fordi det er småfarligt. Ej, men I var omkring mig. Hvis jeg stod alene, så var der måske en anden ting. Og ude i det blå. Men Vi skal passe på, at vi skal gå til den. Det gik også lige op for mig. Whoops. Okay, men det var bare i den her retning, ikke? Var det ikke sådan... Jo, vi er på minuskoordinater i hvert fald på begge to nu. Så jeg tror, hvis vi følger med, så er vi good.
Jeg har været hernede før, så der bør være rimelig sikkert. Jeg har ikke rigtig fået enchantet min helmet. Oh nej, helmutten, den er der. Der så er bug. Nej, bare kom med hernede. Den er god. Nej, det gør det ikke. Nej, jo, bare kom hernede. Vi har sat den, så du kan enchante den. Spørgsmålet er, om jeg har leve, det har jeg nok. Ellers så jeg har 7, hvis der. Jeg kan kun få projectile protection. Det er næsten ikke det værd, vel? Ja, hvis du får en pil vi i skallen. Den. Sådan. Der er ikke nogen vej tilbage. Stærkt. Ja. Vi har 3 gange protection og så 1 gang projectile protection. Så det går nok. Fino. Samme armor. Det ville være fedt. Lad os tage det. Lave igen. Men jeg tror ikke, at der er ikke rigtig så meget mere casene, vi har brug for, vel? Nej. Er det ikke bare... Men om det er lige blevet nat, så der er 10 minutter mere, hvor det er, at vi bare kan grave os i en rigtig retning, så jeg bliver bare hernede. Ja, men lad os ikke bare gøre det, fordi det er altså også bare farligt at løbe altså halvt gennem mappet, sådan uden nogen plan, og bare søge hen mod midt. Ja, det er nok lidt dumt. Ja. Hvad var det? Det var minus 250 eller sådan noget hjernedødt, ikke? Ej, drenge! What up? Har du fået flere blå sten? Der hekser han igen. Ej. Du suger jo så meget slam, man skulle tro, det var løgn. Der er mere værdifuldt end diamanter nu. 6 diamonds til, så vi kan ikke... Ej, det var lidt irriterende antal. Der kunne godt lige have været en mere, eller 2 mere. Ja, 2 mere havde været ideelt. Ja, lige en testplate. Det var Gucci. Men vi kan til gengæld lave et svær mere alle sammen, og så kan vi få sharpness på dem alle sammen, og så har vi sharpness 2. Så behøver vi ikke at bruge bøger. Jeg har ikke flere torches, så jeg må lige lyse op. Men jeg kan lave torches. Det er dingo. Jeg har styr på det. Jeg fik jo alle deres 3. Yep. Yep. Bolle, I got this. Det er dig der, du skal holde øje bagfra, at vi ikke bliver buttfucked. Saki han miner, og jeg sætter fuckler. Okay. Ja, det er utroligt, at vi næsten ikke har set nogen, sådan også bare ved nametags. Ej, drenge, der hacker jeg igen. Ej, okay, hvad sker der? Det er lige før, vi skulle have diamond armor nu, altså. Det kan vi, hvad? Vi har 14 diamonds. Det er bare, det er ren diamond-toget, vi bare kører. Food derudad. Hvor mange var der? Der var 8 styks. Dang. Okay, så har vi både råd til en chestplate og svær. Ja, buddy. Nummer 2. Sætter du fakler? Nå, okay. Jeg bliver bare bange, når der ikke kommer lys bag mig. Nej. Rolig nu. Jeg kan ikke lide mørke crocs. Okay, jeg går ud fra, at du holder øje med koordinaterne, ikke? Det er dit job. Mig? Ja, det er fakkeldrengens arbejde også. Det er lige holde øje med, hvor langt det er, jeg graver. Og så kan du også lige ved sammen... Men der er stadig langt, det der. Ja, men du kan også se på biomet, hvis der er, det skifter. Og så graver vi os op, hvis vi finder noget guf. Jeg tror. Vi tager lige et højere sving, fordi mit x-ray lige har detektet, at der var gravel i vejen, og det gider jeg ikke lige mind mig igennem. Sådan er det jo. Fakkel. Det var også mit andet job. Ja, jeg kan ikke multitaske, jeg kan ikke både fortælle dig om biome og koordinater og sætte fakler, det bliver for svært. Okay, fint. Så kigger jeg på biome. Tror du, jeg er kvinde eller hvad? Jeg kigger på biome, Klux. I got this. Vi er stadig med i plateau. Jo. Altså, er der ikke nogen, der har nogle hyggelige gravehistorier? Jeg kender faktisk... Kender I... legenden om ham der gravballemanden. Ikke ham. Prøv at høre her, det er en alt for grave alvorlig historie til lige nu. Okay, jeg kan mærke, det bliver en lang gravtur det her. Men det er jo faktisk en interessant historie, fordi han gravede, jeg kender faktisk ikke historien, jeg burde ikke sige noget, jeg holder munden nu. jeg bor jo faktisk i nærheden af gravballemanden. Jeg skal til at sige, var det ikke bare fordi byen hedder Gravballe? Nej, altså, okay, det er jo ikke der, han er fra, men altså, hvad hedder det? Gravballemanden er jo på Moskva Museum, som ligger sådan lidt syd for Aarhus. Jeg tror ikke, der er en specielt interessant historie. Det er vist noget med, at han var ude og jage. Ja. Fundet ham nemlig med et spyd, og så har historikerne vurderet, at han faldt i en mose. Og så fordi han faldt i mosen, så... bevarede han ligesom mange, for eksempel sådan noget som tænder og andre ting, der normalt forsvinder. Og ligesom bare bliver et med naturen. Og så
er det derfor, at han er så kendt. Det er fordi, at han er en af de eneste eksempler på mennesker fra altså, så lang tid siden, som er så godt bevaret. Det er ikke fordi, jeg vil have holdet, vel? Men jeres gravehistorier, det kunne godt være mere interessant. Okay, men jeg har en bedre gravehistorie så, fordi gravballmanden er jo et moselig, ikke? Ja. Det tror jeg da. Jeg hørte, eller læste, at der var et andet moselig for nylig, som har været fundet i lang tid, men man har så for nylig fundet af, at det var ikke en mand. Det er ikke en bytterplads, jeg har lidt tag på faklen, så du bytter plads nu. Okay, men det var ikke en mand, det var en kvinde, efter man i flere år har troet, det var en mand. Det var Danmarks ældste menneske, man havde fundet, ikke? Var det ikke sådan, det var? Det kan godt være. Det tror jeg. Okay, nu kan jeg mærke, nu skal vi altså grave os op og fra. Vores gravehistorier, de er simpelthen ikke gode nok. Sandt. Ja. Der er for meget død endnu. Det er rigtigt. Jamen okay, tak. Så må du, okay, vi kom med hver vores bøde. Nu må du så komme med en god gravehistorie så. Det er jo mig, der graver. Så jeg kan jo ikke, og kigger på biome crocs, jeg kan jo ikke triple taske. Men multi, det er jo bare flere ting, det er ikke kun to ting. Det har også været dejligt vejr udenfor, ikke? Ja. Dejligt vejr. Og jeg har heller ikke nogen gode gravehistorier. Det er det dummeste at snakke om, når vi er nede under jorden og grave, og ja, vi ikke har noget vejr hernede. Det er faktisk en rigtig dårlig gravehistorie. I det mindste regner det ikke. Det kommer faktisk til at blive nat, når vi kommer op på overfladen. Det vil jeg bare gerne lige advare omkring. Men det er kun nat i et par minutter, så vi kan godt lige komme op, lige hygge med nogle skeletter, lige danse lidt. Og dø, og så er vi ellers Ja, okay. Jeg har faktisk en historie, der måske egner sig lidt til en gravehistorie. Har I nogensinde oplevet sådan total mørke? Ja. Ja. Nej. 85% mørke eller sådan et eller andet latterligt. Eksperimentaret, der er et mørkerum. Der har jeg været. Ja, okay. Jeg har nemlig været i en grotte i Belgien, hvor det skulle være 97% mørkt eller sådan noget på den der skala. Og det var altså sådan, at ens hånd, den skulle være 10 cm fra ens ansigt, eller så kunne man altså ikke se noget som helst. Okay, så det var mere end 85%. Jeg var inde på sådan en, i Berlin, var jeg inde på sådan en mørke restaurant. Åh, den har jeg godt hørt om, hvor man sidder i mørke. Ja, ja, så sidder man, og man, det er ikke særlig rart, fordi man kan ikke se maden, og du ved ikke, om du er færdig, og det virker som meget små portioner og sådan noget. Men så sidder man derinde i helt mørke, og så skal spise, og man ved ikke, hvad man får serveret. Det lyder nøjeren, det der. Man bestiller ikke noget mad, de kommer bare og sætter noget mad foran en eller noget. Jo, nå, men så du kan bestille mellem tre forskellige menuer, men du ved ikke sådan 100% hvad menuerne er, så det kan bare være en vegetarmenu, en kødmenu og noget andet, ikke? Altså, så du ved ikke helt, hvad der kommer på tallerkenen. De sørger bare lige for, at man ikke bestiller eller andet dumt, så de giver kød til en veganer eller andet. Har tjeneren så en night vision briller på? Ja, det tror jeg. Ellers er de bare meget gode til at finde rundt, og jeg tror mere på det, for det første. Restauranten rigtig godt, så er det vel tænkt sig et muligt, men... Eller også, var det blinde, der var tjener? Nej, det kan jeg ikke huske. Jo, var det blinde mennesker, der var tjener? Det ved jeg ikke. Hvad er situationen her? Der er en creeper. Ja. Hey. Finish him. Okay, jeg kan ikke lide, altså, at vi er nede i en dal, og der er bjerge omkring os. Vi har været her før. Been here before. Vi har været her før. Vi var lige derhen før, så vi er gået en totalt forkert vej. Der er også en anden ting, vi lige skal blive enige om. Hvis vi ser et andet hold, løber vi fra dem, eller nakker vi dem? Prøver vi at nakke dem? Jeg tror, det kommer lidt an på, hvordan vi ser et andet hold. Fordi, altså, hvis der vi ser et hold, som Freak ikke er særlig godt... Freak og Mærsinger og Svig, så nakker vi dem op. Altså, også bare et hold, der ikke er særlig godt armor, så kan vi vel godt begynde at hakke løs, ikke? Jo. Men... Jeg ved ikke, hvis der vi ser et hold, der bare har styr på det hele, bare kommer med deres potions og deres buer og alt muligt... Okay. Ah, så er der altså bare benene på nakken. Hvor mange guldæbler har vi egentlig? 0. Jeg har måske kommet til at frode lidt. Et par stykker. Det var ikke mange. Nej, det var faktisk utroligt lidt. Så skal vi jo have mig noget. Ja, jeg troede faktisk, du havde et, Sarki. Ja, det der skete, det var, at jeg blev sulten og var ved at dø. Så spiser jeg det. Nå, altså, ja. Okay. Men vi har masser af guld. Vi kan godt begynde at lige hugge et par træer måske. Lige inden da vi går hen til et andet biome der. Yes. Jeg forstår bare ikke, de andre måtte også have problemer med mad. Altså, de kan vel ikke... Det kommer bare ind... Altså, det kan jo være, at vi bare er i den dårlige del af verden, og der er sådan en stor, normal skov eller sådan noget,
altså halvdelen af teamsen er spawnet, og så er der sådan et andet team, der er spawnet lige så dårligt som os. Men så er de jo så ikke altid lækker guld, så det er jo sådan lidt. Nej. Nej, det er måske Rena. Så var det tredje episode. Alle er stadig live i slutningen af tredje episode. Tusind tak, fordi I så med. Der derovre. Tag det ind til de spawner. Hvad? Er det æble? Det finder vi ud af næste episode. Kan I have det rigtig godt indtil der. Farvel. Farvel. See ya.